Hun er gift, mor til to teenagepiger, direktør i egen virksomhed, og så er hun en af de utrættelige drivkræfter i Helsingør Svømmeklub. Dorte Hitala arbejder i sin sparsomme fritid som frivillig for at fremme og hjælpe elitesvømning i kommunen. Til stævner, jamen, så står jeg som man kan sige, trænerens højre hånd og hjælper med at holde styr på svømmerne, at de nu stiller op i de rigtige løb. Jeg er med på træningslejre, og på træningslejren så er jeg også med til at organisere træningslejren, så man kan sige, man er også lidt rejsebyrå, når vi er til danske mesterskaber rundt omkring i landet. Jamen, så er jeg også med til at arrangere overnatning og forplejning til hele Helsingør-holdet. Det er 6 år siden, at Dorte Hitala startede som frivillig holdleder ved konkurrencer. Med tiden kom der flere opgaver til, og i dag er hun også svømmeklubbens næstformand, en titel, der giver nye arbejdsopgaver. De opgaver, jeg har som næstformand, det er blandt andet at stå for meget af vores kommunikation, især udadtil. Derudover så indgår jeg i vores konkurrenceudvalg, så meget af det, der egentlig foregår omkring konkurrenceafdelingen og alle vores konkurrencesvømmer er meget involveret i. Så det er planlægning af træningslejre, deltagelse i stævner, hjælpe trænerne med at få planlagt hele sæsonen med mesterskaber. Hvor mange timer bruger du på arbejde her? Det varierer rigtig meget. Nu har vi været inde i en meget travl periode, så der har jeg nok brugt en 50 timer den sidste uges tid, i hvert fald på svømmeklubben. Og i andre perioder, jamen, så er det måske en 5-10 timer om ugen. Jeg deltager også på træningslejre med svømmerne, og der kan der jo, det er jo så en uge, man tager afsted. Der skal mange hænder til at få det hele til at køre rundt i svømmeklubben. Heldigvis er der i dag mere end 100 frivillige, der hjælper og støtter op omkring elitesvømningen i kommunen. Hvorfor er der brug for så mange frivillige her i svømmeklubben? Det er der først og fremmest fordi, at når der skal afvikles et svømmestævne, så er der faktisk brug for mindst en 30-40 officials eller banevendedommer til at kan afvikle selve stævnet. Og det er fordi, at i hver ende af den bane, som der svømmer på, der skal der stå en official, som holder øje med, om svømmeren nu svømmer den pågældende disciplin korrekt. Derudover så har vi rigtig mange forældre og tidligere svømmere, og også andre svømmere i klubben, som stiller op og hjælper, når vi afvikler stævne. Og der hjælper de med alt fra at lave mad, gør svømmehallen klar, rydde op, servere frugt og vand og slik til alle de officials, der står og er i gang hele tiden. Hvorfor valgte du at blive frivillig her i svømmeklubben? Jamen, det kom egentlig helt naturligt i forlængelse af, at vores børn de, skulle jo lære at svømme på et tidspunkt, og så tog vi dem til svømmeundervisning. Efter et par år, så kom de op i konkurrenceafdelingen, og jeg er en person, som ikke kan lade være med at engagere mig. Jeg har tidligere været frivillig i mine børns både børnehave og skole, og da man ligesom havde lavet noget arbejde der, så var det naturligt at gå videre til deres sportsklub. Dorte Hitala er glad for at kunne følge sine pigers konkurrencesvømning på tæt hold. Det giver mange gode timer samvær og masser af gode oplevelser. Hvilke oplevelser får I sammen? Jamen, det er jo især de oplevelser, når vi har været på træningslejre. Det har taget os til Hirtshals på Ås i Sverige og Ungarn. I næste uge så går turen til Malaga, hvor vi skal på træningslejre med 25 svømmere. Det er jo sådan de store oplevelser. Derudover så mesterskaberne synes jeg er fantastisk spændende at være sted til og være med til at se både hvordan det går selvfølgelig for mine egne børn, men også for alle klubbens svømmere, som vi har med. Det er et fantastisk oplevelse. Mange vil nok blive forpustet af at kigge i Dorte Hitalas overfyldte kalender. Ved siden af et fuldtidsjob, pasning af hus, have og familie, bruger hun op til 50 timer om ugen på arbejdet i svømmeklubben. Hvor henter du dit overskud fra til både dit arbejde og dit frivillige arbejde og dit familieliv?
mit overskud, det henter jo især gennem, at jeg kan mærke, og jeg ved, at det arbejde, jeg laver for svømmeklubben, at det gør en forskel, og det bliver værdsat. Det er faktisk det, der er det vigtigste af det hele. Vi har et rigtig godt forældre sammenhold, som jo er det bærende. Og det betyder også, at vi en gang om året plejer at have en forældrefest. Der skal også være tid til, at vi kan hygge og have det sjovt. Lørdag morgen har vi efter svømmernes morgentræning fra 7 til 9, der er der morgenmad for svømmerne, men der kommer der rigtig mange forældre, som også lige kommer og får deres morgenkaffe, og der får vi tid til at sludre og snakke, og det er helt klart det, der er med til at gøre, at man har lyst til at være frivillig her i svømmeklubben. De frivilliges arbejde er uvurderligt for både svømmer og klubben, men trods deres hjælp og støtte, møder de stadig udfordringer i svømmeklubben. I den sæson, vi går ind i nu, så står vi over for sådan to store udfordringer. Der er en udfordring, som er tilbagevendende, og det er sponsorater. Bliver ved med at få noget nye muligheder for at få skaffet indtægter til klubben. Svømning er ikke den sportsgren, som der bliver lagt flest sponsorater i, men jo mere vi kan gøre for at skaffe økonomi til klubben, det er en af vores store udfordringer. En anden udfordring, vi står med, det er at fastholde vores dygtige unge talenter. Mange af dem, når de kommer op i gymnasiet og er der i teenageårene, så er der andre ting, der begynder at trække. Men vi har, for at vi kan være oppe i toppen af dansk svømning, så har vi et stort behov for, at vi har en stærk seniorafdeling. Og det betyder, at vi skal fastholde vores svømmere i deres sport. Og det er noget af det, som vi arbejder aktivt på i den her sæson, og også de kommende sæsoner. Udover drømme om en bedre økonomi i klubben, har næstformanden også nogle ønsker for elitesvømningens fremtid. Hvis du kunne ønske dig noget, der var anderledes, hvad skulle det så være? Altså, specifikt her i klubben, er der ikke noget, jeg... Jo, man kan sige, vi kan altid ønske os mere vand, og vi har store drømme og ambitioner om udvidelse af vores faciliteter, som vi har en god dialog omkring. Men derudover så kunne jeg selvfølgelig ønske mig, at en sportsgren som svømning, og især altså de mindre sportsgrene, kunne få noget mere opmærksomhed og noget mere taletid i medierne. Jeg tror, vi kan alle sammen blive enige om, at fodbold er det, som optager rigtig mange mennesker, og selvfølgelig også det, som der får mest spalteplads i både aviser og i de andre nyhedsmedier. Og der kunne jeg godt ønske mig, at svømningen nogle gange kom lidt højere op. Hvor længe ønsker du at fortsætte som frivillig her i klubben? Som minimum så længe mine egne børn svømmer. Det kommer helt af sig selv, og så må vi se, hvad der sker derefter. Som jeg vist har sagt tidligere, så er der et utroligt godt fællesskab og netværk. Og vi har eksempler på tidligere forældre og en tidligere formand, som stadigvæk er utrolig engageret og er med til at planlægge vores stævner. Og ja, han har fortsat efter, hans børn også er stoppet med at svømme, så det skal jeg ikke afvise, at jeg fortsætter også efter, at børnene er stoppet.